Hej. Jeg vil dele en øvelse, som jeg har stor glæde af, når jeg føler mig anspændt i min nakke og mine skuldre og mellem mine skulderblade. Det oplever jeg nogle gange, når jeg synes, jeg har for travlt, hvis jeg er for meget i mit hoved. Hvis jeg ikke sådan lige connecter til mig selv og til min krop og har en ordentlig kontakt til mig selv, så bliver det hele sådan lidt hektisk, og så kommer jeg mere op i mit hoved, og så spænder jeg op her i min nakke og min skulder og min skulderblade. Og det blokerer egentlig også lidt min vejrtrækning, så jeg har svært ved at få luften helt ned i bunden af lungerne. Så jeg prøvede en dag, hvor jeg egentlig bare sad stille og mediterede, og så begyndte min nakke sådan helt af sig selv at bevæge sig. Så det har jeg udforsket lidt og gået lidt mere på opdagelse i. Og jeg vil prøve at demonstrere det her. Det jeg egentlig gør, det er, at jeg sidder stille og prøver at lande lidt i mig selv, i min krop. Måske fornemmer jeg fodsålernes kontakt til jorden, hvis de har kontakt til jorden, og ellers min krops tyngde ned i det underlag, jeg sidder på. Jeg skal lige tilføje også her, fordi normalt, når man arbejder med det her open flow yoga og open flow bevægelser, så vil jeg, hvis jeg guider det normalt, lave nogle lidt mere strukturerede bevægelser, hvor man bevæger nakken for eksempel fra side til side og op og ned, og så herfra sætter nakken lidt mere fri til at bevæge sig selv. Men det laver jeg en anden video om på et andet tidspunkt. Så lige nu der er det egentlig mere for at demonstrere. Måske kan du fornemme selv, hvordan det kan være for dig. Og så kan du give det et forsøg, hvis det kalder på dig. Jeg kan typisk mærke det ret hurtigt, når jeg er færdig og har lige givet mig selv den her tid til at sidde og bevæge nakken og lade kroppen tale lidt, og måske også løsne skuldre og imellem skulderbladene. Så jeg starter typisk med at lige at lande og sætte mig godt til rette. Tag et par dybe vejrtrækninger. Det hjælper mig med at komme lidt mere i kontakt med min krop og med det nu, og det nærvær, jeg har lige nu her med mig selv. Og så lader jeg ind i min nakke tale og vise vej. Så lige nu der mærker jeg, at den får lyst til at gå bagover, og hagen den går op. Og allerede her, der kan jeg faktisk mærke et stræk ned mellem mine skulderblade. Så får jeg lyst til at løfte mig lidt op, dreje halsen både lidt nedad mod skulderen, både ud mod højre, men også lidt nedad. Så lidt ned i midten. Lige nu der knaser det godt ind i min nakke. Nu er min skulder lidt frem, og det bevæger faktisk min nakke lidt mere mod venstre, når min højre skulder går frem, og min venstre går lidt tilbage. Og det er altid meget forskelligt, hvordan bevægelserne kommer. Nu er det herover til højre igen. Og der kan jeg simpelthen mærke et stræk hele vejen på min højre side og langt op i kraniekanten. Og når jeg begynder at bevæge min nakke ned, så mærker jeg det også ned i mine skulderblade. Og nu pauser jeg lige, for jeg kan mærke, at nu begynder jeg at overstrække herovre i siden. Så jeg laver lige en lille pause, og så er jeg nysgerrig på, hvor min nakke nu vil hen. Så jeg ikke tænker det, men mere sanser det. Ud fra nakkens behov. Så hagen går en lille bitte smule ind nu. Jeg får faktisk lysten til helt at kunne svinge min krop om på den anden side. Men det kan jeg ligesom ikke. Lidt til venstre. Skuldrene synker lidt ned. Og jo langsommere du kan bevæge dig, jo bedre kan du sanse ind i de små millimeter og bevægelser i nakken. Men det er jo en øvelse til en start. Så nu vil nakken gerne ned. Lige nu der har jeg åbne øjne, men jeg vil typisk også sidde med lukkede øjne, men det kan sagtens gøres med åbne øjne også. Nu går min brystkasse lidt frem. Så nu begynder der lidt mere bevægelse i min rygsøjle også. Nu løfter så bevæger sig lidt.
lige en lille pause igen, der bliver det lidt for tænkt. Min hatte vil rigtig gerne se højere i dag. Og jeg har simpelthen den her fornemmelse af, at det er noget, der bliver spolet tilbage. Man kan sige viklet ud, lidt ligesom et garnnøgle. Og der er sammenhæng i vores spindevæv, så derfor så påvirker bevægelsen også andre steder end kun lige nakken. Og det er også derfor, andre dele af kroppen får lyst til at bevæge sig med. Det kan du ikke lige se nu her, men jeg har mine hænder på låret, og de begynder også at flytte sig nu. Og så går min albue lidt om bag ved min krop. Min rygsøjle, den strækker sig lidt mere. Og hvile håndryggen på min lænd. Så lige nu der er der lidt mere nakken, der er med. Det er måske fordi, jeg lige nu arbejder lidt mere med min rygsøjle og min skulderblad også, så det er lidt svært at demonstrere det kun med nakken. Men det gør heller ikke noget, så får du en fornemmelse af, hvordan du faktisk kan lade bevægelserne forplante sig rundt til andre dele af kroppen. Men jeg prøver lige at flytte mig lidt tilbage. Og se om jeg kan nøjes med at demonstrere nakken. Jeg håber, du måske forstår eller fornemmer princippet, hvis du lader din krop lytte og lader din krop tale. Jeg lige fordyber mig lidt ind i det nu. Og lige nu er det rigtig meget min højre side af nakken, der har haft brug for at blive bevæget. Nu kommer den venstre lidt med. Jeg bevæger selvfølgelig hele nakken, men strækket kommer forskellige steder. Og det er vigtigt ikke at opleve det som en smerte. Opleve et lille stræk. Det må det gerne. Måske kan man have fornemmelsen af, at det lige lider en lille smule, men det er vigtigt, at det stadigvæk føles rart og behageligt for hele nakken og for din krop. For ellers så laver du nogle fastlåsninger i stedet for at låse op. Ja, jeg tror det var det, jeg ville prøve at demonstrere her. Så håber jeg, at du måske kan have glæde af at prøve selv. Og jeg hørte også godt fra dig, hvis du synes, at det gør nogen forskel. Og så gerne, hvis det ikke gør, så kan det være, at jeg kan give lidt andre tips. Så god fornøjelse og god dag.